Uanset om man er bager, konditor, slagter, gourmetslagter, tarmrenser eller noget andet, så skal man gennemføre nogle praktikmål i sin praktikperiode for at få sin praktikeerklæring. Her er Julie. Hun er i gang med sin praktikperiode. Som en del af sin uddannelse skal hun gennemføre en række praktikmål, som udløser en afsluttende praktikeerklæring, der er nødvendig for at blive indstillet til svendeprøven. Her er Niels. Han er oplæringsansvarlig og er derfor ansvarlig for, at Julie når sine mål i praktikperioden. Niels skal løbende ind og godkende, at Julie har nået sin praktikmål. Til at understøtte dialogen omkring praktikmålene skal de bruge den digitale logbog praktikmål.dk. I praktikperioden arbejder man altid med mange forskellige opgaver, uanset hvilken type uddannelse man er i gang med. Nogle opgaver er planlagt på forhånd, og andre opstår, fordi der er et behov. Den digitale logbog på praktikmål.dk gør det let at holde styr på, hvilke mål man har påbegyndt, har gennemført eller mangler. Alle praktikmålene er lige ved hånden, og registreringen sker med et enkelt tryk på telefonen eller computeren. For Niels er det let at have overblikket via den digitale logbog, også selvom han har ansvaret for flere personer og praktikperioder på samme tid. Ved et klik på Julies navn fremgår det, hvilke praktikmål der arbejdes på, og gennemførte praktikmål kan let godkendes i samme ombæring. Gennem hele praktikperioden kan både Julie og Niels følge udviklingen. Det gør det nemt at tage den løbende dialog om, hvordan det går med opgaverne. Nu er Julie og Niels nået til enighed om, at Julie har gennemført alle sine praktikmål. Den afsluttende praktikeerklæring kan printes ud, skrives under, og nu kan Niels indstille Julie til den afsluttende svendeprøve.